Så du går op i astrologi? Ja, altså det gør, altså sådan sort of, ikke? Altså eller altså mere astronomi, tror jeg, men altså jeg er den største kigger på hele skolen. Nej, eller den kunne godt miste, det var ikke fredag. Ja. Jeg vil bare høre, om du har lyst til at komme til min fødselsdag. Ja, om jeg vil komme til, ja, så jamen, det mig til. Ja. Altså, jeg ved godt, det er sådan lidt sent at spørge, men... Nej, overhovedet ikke. Altså, det hele passerer alligevel rundt hvert 75 år eller sådan, så den kan jeg bare se næste gang. Fedt. Vi tager dine to venner med. Især ham der, Allan. Jo. Altså, bare så du ikke sådan kommer helt alene. Det er en aftale, Barbara.